Super, super stærkt. Nu skal I høre, Johanne. Super stærkt. Fortsætter, det vil sige Stephanie, Cassandra, Anna Nielsen og Nana, der ligger nede i forsvaret. Kan jeg komme ned i forsvaret? Nej. I må ikke afbryde nu. Piger, ingen afbrydelser. I fortsætter, og I gør det suverænt godt. Godt råd. De pakker så meget ind omkring Mille, ind omkring Amalie, ind omkring Julie, ikke? Og også lidt omkring Nynne. Så vi skal slå ud i siderne, ikke? Så dem der spiller på midtbanen, de skal trække ud i siderne. Johanne gør det rigtig flot. Vi skal være lidt bedre til de i højre side. Træk helt ud. Der er masser af plads. Det var lidt det, når vi skal spille den frem af banen. Er alle sammen med på det? Godt. Når vi så skal slå den næste step, ikke? Så er der usæner af plads til Julie Kejl og til Nynne, fordi de løber så smukt. Det er så stærkt at se jeres centerforvardarbejde, begge to. Så I løber i hullerne, så det I skal gøre, piger, i stedet for måske at spille lige på Nynne, det kan I også gøre, hvis de er frie, men hvis de spiller med en bag, hvis de står med en pige i ryggen, altså der dækker dem op, så skal I slå dem ud i det vi kalder det frie rum. Er I med på, hvad jeg mener der? Altså der, hvor der ikke står nogen. Fordi Nynne og Julie, de løber så stærkt, så de løber frem, og så er der chance. Og piger, den sidste ting, når I har chancen, spark på kassen, ja. Ikke? Ja. Og ram bunden. Ja. Johanne, det er så smukt. Piger, vi står derude, vi har næsten tår i øjnene, så flot er det. Det er så stærkt. Det er faktisk. Vi er gode.